bevise, at topvinkler er lige store, og at vinkelsummen i en trekant er 180 grader. Jeg starter med at bevise, at topvinkler er lige store. Det gør jeg ved at tegne to linjer, som danner fire vinkler. Den vil jeg så kalde x. Den her vinkel kalder jeg også x. Den her vinkel vil jeg kalde a. Og den her vinkel kalder jeg b. Så ved jeg, at en halvcirkel er 180 grader. Og den ses her. Det vil altså sige, at x plus a er lig med 180 grader. Og det samme ser vi her, at x plus b også er lig med 180 grader. Så kan man skrive det her på en anden måde, som at 180 minus x er det samme som a, og 180 minus x er det samme som b. Altså er a lig med b. Og altså, nu er der bevist, at topvinklerne er lige store. Nu vil jeg kigge på, om vinkelsummen i en trekant er 180 grader. Jeg starter med at bruge min nyttige viden, som er, at disse to vinkler er lige store. Nu vil jeg tegne det her som en trekant, og kalder den her vinkel for a, den her vinkel for b, den her vinkel for c. Ligeså vil jeg kalde den her vinkel for b, da jeg ved, at de her to vinkler er det samme, og den her vinkel for a, og den her vinkel for c, da man igen kan se, at de er lige store. Jeg tegner nu en halvcirkel, som spænder over c plus a plus b, hvilket er lige med 180 grader, som er en halvcirkel. Dermed har jeg nu bevist, at hvis c plus a plus b er lige med 180 grader heroppe, så er den her trekant også 180 grader.